Jamen, jeg takker for ordet, og også for generalen. Det er ikke så ringe. Det kan man roligt sige herovre. Jeg ved ikke hvorfor. Altså, jeg skal huske, at os, der udgjorde kernen i hold 2 på danskordenen, det var jo helt første år, det er. Det var jo alle dem, der gik over i stabseskadronen. Vi havde jo et enormt trods, hvis jeg må sige det. Man brugte faktisk den første til også at opstille de 120 mand, som gik i danskordenen. Så, og jeg havde været på det tidspunkt, der havde jeg været chef første år, det er i 1,5 år. Og det, vi havde Carsten Rasmussen som den ene chef, og den anden chef, det var så Bo Andersen, som så senere blev erstattet af JCB, der var næstkommanderende over ved Bo. Så danskordenen hold 2 var faktisk næsten alt fast personel for første år, det er. Og det var sådan en rigtig dragonbataljon med både under armen, og hvis det ikke var under armen, så var det godt pansret, og så ud over stepperne. Og det der bøllebank, det var jo en af mange undsætningsplaner, og Carsten og jeg blev engang spurgt, hvem der fandt på det. Så kiggede vi begge to på hinanden, så kiggede vi på ham, der spurgte, og så sagde vi begge to samtidig, det var mig. Så jeg ved ikke, og jeg vil lige sige med bøllebank, det var jo fordi, det var skideskægt. Svenskerne kunne ikke sige ordet. Og der var jo en grund til, at eskadronens camp, den hed Camp Gynge. Fordi, og det synes svenskerne heller var morsomt. Så det der med bøllebank, det synes vi var rigtig, rigtig morsomt, indtil det gik galt. Altså, og jeg betragter mere Operation Bøllebank som noget, der gik galt. Fordi lige pludselig, så blev Operation Bøllebank jo noget, der ikke længere var sådan noget internt første år, der er, og nu mobber vi svenskerne. Lige pludselig røg det ud over hele verden. Og jeg kan huske, at vi på det her tidspunkt, hvor vi var dernede, der skulle vi så have kigget på en anden udgave af Bøllebank, hvis det var, at det gik galt igen, fordi serberne havde rykket sig noget længere væk, så vi ikke kunne få ramme på dem på de gamle stillinger over for den oprindelige Bøllebank. Og der var vi ude og rekognoscere bagom Vis, sådan så vi kunne få Vis, altså bjerget Vis, hvor de holdt over, det kunne vi få i kryds i. Så det var sådan en morderisk plan med, hvor vi skulle have haft en deling stående deroppe, hvor kirkestening, anden deling stod, og så en deling, vi skulle have haft ude på sletten, så vi kunne have fanget de der hamsterhjerner i en kryds i. Og den kaldte vi så i stedet for Operation Sunflower. Så der var sådan lidt hippie og nogle små hvide lam, der løb rundt på de grønne marker. Så det synes vi jo sådan, og det kunne de jo da nok lide hjemme i Forskommandoen. Det er ikke meget ros for det. Men det der sker, det var jo ikke første gang, vi skulle med kampvogn. Det skal vi lige huske. Vi skulle jo rent faktisk med kampvogn den 4. april, tror jeg det var, hvor H.L. Christensen, som var fra første deling, var ude og blev beskudt af en 40 mm, som åbnede ild på ham. Og han skød det efter, den officielle historie er, at han skød først et varselsskud, som lå 200 meter fra bunkeren, og så det næste skud, da de fortsatte med at skyde, det lå så i bunkeren, og så holdt de op. Det vi havde glemt at tage højde for, det var terrænvinkelen, som var lidt negativ, og derfor gik det første skud i kort, men det så godt ud i rapporten, at det var et varselsskud. Havde det stået til HL, så havde den første skud så direkte ind i bunkeren, så kunne de lære det derinde. Men det var jo første gang. Grunden til, at det ikke blev kendt, var jo, at der var ikke nogen journalister. Så begyndte der jo at opstå en hel masse ting nede i Goreste, nede i Sepa. Og så begyndte verdenspressen at koncentrere sin opmærksomhed. Hvad sker der nu der, specielt i det mellemste og det nordlige Bosnien? Så da vi lavede Bøllebank, så var der pludselig journalister deroppe, og det var jo det, der gjorde forskel. Men det, der sker, er jo, at om aftenen den 29. april, der sidder vi og drikker kaffe over i vores fælles messe, hvor alle kom, altså fra menige op til den svenske oberst. Og pludselig lyder der alarm og ballade. Nogen kommer over og henter obersten. Jeg kobler mig på. Hvis der sker et eller andet, så skal jeg jo ikke gå glip af det. Så jeg tøffer med over obersten over i operationsrummet, og der får vi vide, at Tango 2, den observationspost, vi har liggende deroppe, den bliver beskudt meget.
Og det havde vi heldigvis lavet en undsætningsplan for, så jeg går ind og tager telefonen, ringer ned til Danskskolerne, får fat i Carsten og siger, Carsten Rasmussen, som er chef, og siger, iværksæt Plan Bøllebank, vi mødes ude på Sarati. Og det var første gang denne aften, hvor han sådan ligesom antydede, at jeg var ikke rigtig velforvaret af hovedet, for han siger, du vil jo være sindssyg. Og så kunne jeg huske, at jeg prøvede at tage ham på min skab, i formatiske brød, så siger Carsten, det lukker sidste mand i Sarati er en kæmpe. Så brugte jeg ned og PND op, så kørte vi afsted. Og jeg havde jo forspring på 8 km, så det var ham, der var en finke, det vidste jeg godt. Og der sker jo det, at da Danskskolerne så kører ud, så kører de reelt ud med hele eskadronen. Det er jo heller ikke noget, man sådan lige... De møfler derud af, og en af doservognene, de fylder jo ret meget, og der er så en bosnisk kører på vejen derudad, som synes, han lige skal overhale en bil, og der opdager han for sent, at doservognen den rager sådan lige, eller doseren rager et stykke ud, så han får skrællet helt den ene side, og køren han sidder fuldstændig sådan, der forsvandt lige. Det er en hurtig måde at stille på, man behøver ikke døren. Og der var ikke noget at gøre. Der blev bare sagt, at vi blev meldt over radioen, vi tænkte, at det må MP'erne tage sig af. Glem det, fortsæt. Og vi kører så ud, og så mødes vi ude på Sarati. Vi har kørt det på det her tidspunkt, har vi kørt den her operation 8, 9, 10 gange. Og hver eneste gang, når vi har kørt den her operation, når kampvognen kommer ud på plads, så holder serberne, de bosniske serber, de holder op med at skyde. Så det er ligesom, hvad vi forventer den aften også. Vi kører ud, vi holder rigtig tæt op på Sarati. Sarati, det er det sted, hvor man normalt legnede nødhjælpskonvojerne op, inden de skulle køre ud over kompensationslinjen. Så fordelte vi panser- og mandskabsvogne ind mellem de her lastbiler, og så havde vi sådan en slags mobil dækningsrum med, når vi kørte. Hvis nogen skulle få standset en lastbil, nogen skulle blive sprængt i stykker, hvad ved jeg, så var det bare lastbilchaufføren, der så får at vide, så løber I alle sammen frem og sætter jer ind i den panser- og mandskabsvogn, og så er I beskyttet mod i hvert fald lette våben. Så det var det, der var ideen. Vi kører frem til Sarati, og der står vi så lige foran sludder. Vognene kommer frem. Johnny, som er ham, der har lavet det Steel Beast show derhenne. Han kører noget, vi har kaldt en observations-PMV, altså en observationspanser- og mandskabsvogn, som vi vil have op og stå lidt tilbage, hvor vi har fundet ud af, at der kan man kigge bedre. Når jeg siger vi, så er det ikke mig, det skal jeg ikke tage æren for, det er eskadronen selv, der har fundet ud af det her. Så de havde sådan lavet en underplan for, hvad der skulle ske. Vi står derude og taler om, at og man har det lidt dårligt, for vi holder alt for tæt, men vi har lys på. Der er lys på de hvide kampvogne. Vi har de blå flag smældende i den friske brise, og klokken her er omkring klokken 23, da vi kommer. Så vi gør alt muligt reklame for at vise, det her det er FN. Og da vi lige er færdige, vi står lige og har delt cigarer rundt, så vi lige kan stå og få en cigar, inden vi ryger afsted. Det var sådan den første JDR-ting. Så lige da vi gør det, så hører man en hylde og en væsen hen over hovederne på os. Og så, når man står i dag på Sarati, kan man rent faktisk stadig se ruinerne af det hus, der bliver ramt af en 152 mm haubits. Og det er sådan en, den larmer godt. Og vi er heldige, fordi den springer først, da den går igennem taget og springer ned i huset. Så murene tager de fleste af sprængstykkerne. Vi kan mærke lufttrykket meget, for der er ikke mere end 50 meter derovre. Vi burde ikke have overlevet det der, men det er fordi sprængstykkerne bliver nappet af muren, og så er det fordi serberne de bruger gammel ammunition. Så den ammunition, de bruger, bliver sådan nogle kæmpe store stykker. Det er ikke de her små, smarte splinter, som deler sig ud i 3-4.000 splinter, fordi det her vil så være der ingen af os, der har overlevet det der. Jeg siger til Carsten, fordi nu er det en game changer, fordi der kommer sådan et halvt batterislag med en 3-4 skud, woof. Men det her det er den, der rammer tættest på os, det er også den, der rammer først, og der er klokken 11:15 om aftenen. Og jeg siger til Carsten, sluk lyset fremad. Fordi nu ændrer vi pludselig spilleregler. Nu er det ikke længere en FN-operation, hvor vi kører frem med lys på ting og sager. Nu er det lige det at blive ændret til, at det er en typisk første år, der er fremrykning til føling, hvor vi skal op og have undsat den der observationspost. Jeg havde gjort mig selv klart, inden vi rullede, om vi ikke bare kunne vende om, hvis der skete et eller andet. Og jeg var blevet enig med mig selv om, det kan vi ikke, fordi de der svenskere, og der var jo også nogle nordmænd oppe på den observationspost, det er bataljonssoldater,
Så der er ikke noget at gøre, vi skal derop. Og det er jo ligesom, sådan er det. Nå, vi kører så, og ja, det er vel egentlig jer, der kører forrest, er det ikke det, Claus? Jo, det er så. Ja, tredje deling. Første deling kører forrest. Og det er Toren, der kører forrest, du kører i midten. Jeg kører midten. Og så kører Lille Andreas til sidst. Og Lille Andreas, han får problemer med sit kørelys, fordi han sakker bagud. Og jeg ligger efter, chefvognen kører så efter Lille Andreas, og jeg kører så bagerst i pansermandskabsvogn. Det er ikke mig, der har kommandoen, skal jeg skynde mig at sige. Det er den svenske oberst. Fordi han havde bestemt sig at træde karakter. Han havde aldrig været ude at køre en af de der mobile operationer før. Det var altid mig, der havde kørt dem. Jeg kørte dem også under Ulf Henriksson på hold 1. Men der havde obersten så bare den aften tænkt, nu havde han tænkt sig at tage ud det der. Og obersten var jo infanterist, altså sådan en rigtig infanterist, stumfus. Og han var ikke sådan lige helt vant til panserkøretøj, så vi rullede derud af, han står på ballonchefens plads. Men heldigvis har jeg været så meget på sådan en panserbandwagen, og det er en herrebil, det kan vi lige så godt sige. Vores danske PMW'er kunne slet ikke måle sig med de der. Og den havde integreret kommunikationssystem, så jeg kunne stå over på den anden side, og der havde jeg så lært så meget, jeg kunne gå ind, jeg går ind og lytter på, hvad der sker på eskadronens net, og de kører på 1-1. Og for kammersfolk, der ved det her, så ved de bare, det er rigtig, rigtig imponerende. Vi har 10 vogne på 1 net og kører al kommunikation. Det er skidesmart, for alle kan følge med i, hvad der sker, men det kræver en enorm disciplin og en enorm god uddannelse, for ellers der hænger det bare ikke sammen overhovedet. Vi kører derudad. Der bliver mere og mere afstand mellem de 2 vogne, der er for os. Det er Bundgaard og dig. Og da vi kommer ned i Kalesja, så kommer der en melding op fra anden deling, som er gået i stilling op i Sarachi. Det er Kirk. Og de går i stilling op i Sarachi, klar til at støtte os, når vi nu er på vej ned. Og derop kommer der sådan en melding om, at der er 4 panservandsmissiler på vej ind imod os. Og det er sådan, og nu det bliver det helt syreliste. Jeg står der og kigger. De har prøvet at lukke lugen først i den der PMW, der er sådan en parapellue. Men det nytter ikke noget, og det ved man jo, når man har kørt nogle øvelser. Så kan du lige så godt have siddet hjemme i din lænestol. Du skal kunne se noget, ellers skal du ikke være derude. Så vi har fået lugen op igen, og jeg står og kigger ud, og så får vi den der melding, at der kommer panservandsmissiler over for Vis. Og jeg kigger over, og der ser man sådan, at det er skideflot. Det var det første, jeg tænkte på. Hold kæft, hvor er det flot. Det er sådan nogle store, 4 store nytårsraketter. Og der ryger tankerne jo virkelig igennem. Hold kæft, hvor er det der flot. Og så den næste tanke, det er sådan, hvorfor ser det ikke lige sådan ud, som når vi skyder med tog over eller nede i Boris? Det var da underligt. Og så kommer jeg i tanke om, lille mand, det er fordi, du ikke står nede i målområdet nede i Boris. Og så den næste tanke er, det her, det er sgu da farligt. Og det her, det mylder igennem. Og på det her tidspunkt, så er missilerne nået ind til os. Og vi er kommet ind igennem byen, og vi kører langs noget, der hedder den blå fabrik. De 2 første vogne, de er kommet videre. De har besluttet sig, det er os, det drejer sig om, for I er kommet næsten ned til svinget op til Tango 2. Og de her missiler, de kommer ind, og så kan man stå ligesom og regne vektor. Og man kan bare se, den vogn, der kører foran os, altså Lille Andreas kører foran chefvognen, der kan man bare se missile og den vogn, de vil nå hinanden. Og der tænker man bare, sådan en sejlmissil, det kan det jo bare ikke holde til. Altså det er helt 100. Og der står man bare og tænker, at det var synd for Lille Andreas. Og der sidder en gammel kører nede på køresædet, og han kigger også ud, han er nået til et samme resultat. Det der, det ser ikke godt ud. Så han blokker på eget initiativ bremsen. Og vognen, den stopper jo. Og missilet, det går, man kan se det i asfalten stadigvæk dernede, missilet, det går meter foran vognen. Senere på ugen, der fik han en del pils af resten af dem, der sad i vognen, fordi han har reddet den vogn. Men det, at han gør det der, det virker ret uhensigtsmæssigt for os andre. Vi kommer kørende med 50 km/t. Og chefhandleren foran os, han når også at bremse. Og så kommer jeg i en 11-tons pansermandskabsvogn, og vi får også bremse, men der er godt nok ikke meget plads. Nu holder vi det at se dumme ud, og vi holder faktisk lige der, hvor missilerne de kom ind. Vi har fået nogle murborger hen over vognen, fordi det går ret hurtigt det her, så man er ikke helt klar over, hvordan det egentlig er. Så vi skal jo altså have bakket tilbage, så vi kan komme i missillæg. Og der er en kæmpe stor ejendom, sådan en, jeg tror det er en 4- eller 5-etages ejendom, som er inde til højre. Den er der øvrigt stadigvæk i dag, og kommer ned og kigger på det. Hvis man går om på den side, der vender ud mod bjerget, så kan man se, at de er nogle dårlige hunde, for de har simpelthen ikke fået repareret murværket. Der er stadig skudhuller i den side, der vender ud mod bjerget. Så det var lidt hyggeligt.
Nå, vi kører ind i missillæbe det der, og på det her tidspunkt, mens vi gør alle de her ting, så kalder jeg op. Jeg kalder til, hvad hedder han egentlig? Jeg kalder til Carsten, men på eskadronsnettet. Men det er Bravo Quebec, det er Erik Kirk, der svarer, og umiddelbart efter svarer Carsten så. Og her har der været sådan, og det har vi prøvet at finde ud af, om de var gået i gang med at skyde op, inden at jeg siger til dem, nu skal de fjerne de der idioter fra overfladen. Og det vi aldrig rigtig kunne blive enige om. Det, der står i bogen, er det nærmeste, vi kommer, fordi det bygger på den tale, jeg holdt, da Erik Kirk og jeg fik ved Munchs mindemedalje af Hendes Majestæt Dronningen i 98, og den her Erik så godkendt. Plus, at det er så det, der gør, at det afsnit, som jeg har lavet i Bøllebanksbogen, det er jo også et, som Erik har haft til gennemsyn, og det har han ikke haft nogen kommentarer til. Jeg ved så godt, at den er blevet drejet lidt senere, men det er lige meget. For mig at se, er det fuldstændig ligegyldigt, om svindene gik i gang med at bekæmpe de der hamsterhjerner før eller efter, om jeg havde givet den ordre. For det drejer sig om her, det er, at de arbejder inden for Rules of Engagement. Så hvis delingsføreren Erik Kirk oppe i Sarache har vurderet, nu er Rules of Engagement overtrådt, så er det helt fint, at de går i gang med at sørge for at redde os nede i byen. Så sådan er det bare. Der sker så det, at vi beder dem om at fjerne de der panservandsstillinger, og det gør de. Kommer fra nogle bunkers, og så sidder der en artillerionstruktør oppe på toppen af Vis bjerget, og han kan levere ilden rigtig, rigtig tæt nede i byen. Og det her, vi taler virkelig om massiv ild, der var så meget ild dernede, det her det er midt om natten, men der var så meget ild af eksplosioner, nu kommer jeg sådan helt til at svede, kan jeg bare mærke, at eksplosionerne lyste så meget op, man kunne have læst en avis midt om natten. Der var glimt hele tiden, og det var helt vildt. Det var som at se sådan at være med i en krigsfilm, men det her var bare ikke for sjov. Men ens hoved overbeviser en selv om at vise, altså de kan sgu ikke ramme noget, de bønder. Og så sker der det, at vi får taget ham, artillerionstruktøren deroppe. Så får vi taget, kan jeg også huske, at man ser træffeglimtet, der holder en, jeg tror det hedder en 12 panservandskanon deroppe. Og der er det helt tydeligt, at den får en panser, og man kan se de der træfglimt. Jeg har altid troet, at man kun kunne se det, når man sad i vognen, men man kan også se det ud fra siden. For plaf, så siger man bare, at det var fint, det er stærkt nok, der fik de det. Så stiller det lidt af nede i byen, det er stadigvæk så lyst, så man kan se uden mørkkampudstyr eller noget som helst. Og på det her tidspunkt bliver jeg enig med mig selv om, nu smutter jeg ud af den pansermandskabsvogn, hvor vi er i, altså hvor ballonens ledelse er i. Nu tøffer jeg over til Carsten, fordi vi bliver nødt til at finde ud af, hvordan fanden kommer vi ud af det her på en pæn måde. Så jeg tøffer over, og mens jeg går derover, og det er ikke fordi, jeg skal virke sådan særlig snedig eller sådan noget, men der findes så mange murbrokker over det hele, at hvis jeg var løbet, var jeg garanteret at stå på snotten. Plus, jeg ryger en cigar, og man skal ikke løbe, mens man ryger cigar. Det er dårlig stil, fordi man så får gløden for varmt. Jeg kommer hen og har min spacerstok med og banker på siden af vognen, og så stikker Carsten snotten op over vognen. De har virkelig roen godt nede i. Og så er det anden gang den aften, hvor han antyder, at jeg ikke er rigtig velforvaret i hovedet. For der siger han, er du da fuldstændig sindssyg? Og så skal jeg til at forklare ham, at han er en hamsterhjerne, og den slags tone vil jeg ikke finde mig i. Og så ryger der ordentligt hudbrøn, og det er ikke ret langt væk. Og det viser sig, at den slår så asken af min cigar. Og det er altså virkelig dårligt for nydelsen af tobak, hvis det er. Og det viser sig også senere, faktisk, og jeg synes nok, den var lidt tæt på, at der er et sprængstykke, der passerer mellem min hjelm og min frakkvest, og den tager sig alle mit nakkehår. Det opdager jeg ikke på det her tidspunkt. Jeg kunne bare høre, der var du sgu være vist heldig. Så jeg tøffer over i, og jeg får sådan en lille hurradsretning, men det er sådan en lille, det er sådan en langdistancebarbering, der vil noget. Men jeg opdager det først næste morgen. Altså, sådan er det. Jeg siger så til Carsten, jeg kommer sgu lige over til hjælperen. Fordi så tøffer jeg over til hjælperen, så sidder vi inde i vognen. Stemningen er en lille smule op på lakridserne. Og jeg tænker, kaffe og cigar, det klarer alting. Så jeg ved, at Carsten ikke kører nogen steder uden kaffe. Så jeg forlanger en kop kaffe. Jeg har min kop folde med i lårlommen. Og så deler jeg cigarer ud. Og selv hjælperen, der ikke røg, han skulle også have en cigar. Så der breder sig sådan en rigtig hyggelig stemning nede i kamprummet i den her Leopard. Man kan stort set ikke engang se fra den ene ende til den anden på grund af cigarrøg. Og vi bliver så enige om, nu venter vi en halv time, så ruller vi ud. For vi kan høre
at Bungård og Claus, de er kommet op til Tango 2, og op for Tango 2 er der, som svenskerne siger, klap tyst. Fordi deroppe har de målt stillinger til det sæt af serbiske stillings, som der er over på den anden side. Og der er ikke nogen afstand på meget over 3.000, så dem havde I helt klart, dem havde vi styr på. Og det ved serberne godt, de holder op med at skyde i det øjeblik, de der kammere, de smutter op og går i deres forudrekognoserede stillinger. Så efter en halv time, jeg tøffer så tilbage til bilen, og de der svensker, de ryster så meget på hovedet, at jeg ved, der er ingen af dem, der har meningitis. For det er en god tjekning af sådan en meningitis-beredskab. Og så fortæller jeg, at om en halv time, der kører vi ud. Først kører de 2 kampvogne, og så kommer vi til sidst. Og det gør vi så. Der er sådan nogenlunde ro på nede i byen. Vi kører ud af byen, og så flammer hele bjergsiden, den flammer bare op. Det ser i øvrigt skideflot ud. Man ved godt, det der, det er ikke så godt. For det ligner simpelthen en gang projektør, der bare blomster op over på bjergsiden. For nu skyder de på os, som er på vej til at trække os ud. Og det er her, at jeg for første gang mister tålmodigheden med hamsterhjernerne derovre, og siger til Carsten, over radioen selvfølgelig, kontinuerlig ildstøtte, og det er der, hvor vi bruger rigtig mange granater. Fordi og der kan man bare se, at det kan de godt lide, drengene nede på i anden deling, for de står bare og høvler, og de har en 3-4 granater i luften per kampvogn. Det er simpelthen skideflot. Man kan jo se lyssporet, og det er sådan, og det minder mig sådan, jeg ved ikke, om man kan huske dengang, Muhammed Ali var på toppen, hvor han havde folk over i hjørnet, og så stod han og bare kværnede løs på deres dumme tud. Og det er nøjagtigt det samme, det der sker her, fordi serberne har så travlt med at passe på sig selv derovre, at de ikke rigtig får fordrevet tid med at skyde på os. Og det er stadigvæk, de gør det med artilleri, det er stadigvæk sådan lidt spændende, fordi man kan se glimtet derovre, og så kan man tælle cirka 13 sekunder, så kommer der en knald nede på marken, og de ligger egentlig rigtig pænt, men vi er ikke rigtig i nærheden af at blive ramt. Jeg kører så som den sidste vogn bagved, JMB's kampvogn, det er 2 vogne i anden deling, og der har de åbnet ammunitionslugen, og der ligger bare en bunke hylster ude på vejen, og alle kan huske det her. Et tomt kammershylster er at regne som et skarpt kammershylster, hvis man skal have genforsynet, eller hvis man er på skydeperiode. Så derfor er det ikke bare, der bliver ikke bare et hylster væk. Her, der lå der bare et bjerg af hylster ude på vejen, fordi når de har stået derinde og skudt, så ud af døren med det, og så noget ny ammunition ind. Så jeg kommer forbi, og lige da jeg passerer den der kæmpe bunke hylster, så går aftenens sidste skud, og jeg vender mig om og kigger, og der kan man bare se, det er en hash, altså sådan en procentgranat, og den tosser, den går over bjerget. Og jeg når ind i tankerne og lige sige, det der, det koster kvejebar. Ikke at kunne ramme bjerget på 410 meter, nu stopper jeg. Og da jeg havde tænkt den tanke færdig, så rejser der så en ildsøjle. Det er sådan en rigtig Arnold Schwarzenegger ting. Man kan se bjerget på 410 meter. Det står bare i silhuet. Det er en gigantisk ildsøjle. Og sådan tænkte jeg, det kan godt være, at det ikke koster kvejebar alligevel. Kan jeg vide, hvad det var. Og det er aftens sidste skud. Vi kører ud. Vi har haft en deling holdende nede på flyvepladsen, klar til at skulle gå ind og kunne forstærke. Den havde også den tunge bjerge med og noget sanitet. Og så har vi nu 2 vogne fra første deling holdende op på Tango 2. Vi har 3 vogne plus chefvognen plus min PMV nu tilbage, og derefter der giver vi ordre til, nu kører vi hjem. Og jeg vil lige have, at chefpanseren, altså Carsten, han kører forbi os i hovedkvarteret, fordi vi bliver nødt til lige at give en briefing, fordi det er mit indtryk af, at dem på kommandostationen faktisk ikke var klar over, hvad der var sket. Og det viser sig også, da vi kommer tilbage. Carsten han giver en briefing, vi har nok skudt en 50-60 skud. Så ingen af de andre var klar over, at det var os, der skød. Og derfor bliver vi enige om, siger til Carsten, vi bliver nok nødt til lige at stikke hovederne sammen dagen efter, fordi jeg har sådan en teori om, jeg mener, du er chef Hok, var du ikke det? Ja, fordi vi bliver nok nødt til lige at skrive på linje om det her hjem til general Kanborg, ellers der bliver han garanteret mopset. Og det gjorde vi så næste. Og sådan var det. Det, der reelt skete, hvis jeg skal lige runde den af, jeg tror, vi faldt i et baghold. Fordi, jeg ved ikke, på det her tidspunkt, der var der kampe nede omkring Gorazde, og de bosniske serber havde lige skudt et Harrier-fly, et engelsk Harrier-fly ned
Og jeg tror, at de ville have forsøgt at tage en kampvogn eller to, ligesom for at vise NATO-landene, nu skal I holde jer ude af det her. Og grunden til, at jeg er næsten sikker på det, det er jo fordi, der var 2 brigader over for os ved Tango 2. Det ene var Segovice-brigaden, og det andet, det var så en anden brigade. Og de 2 brigadechefer, de havde bare hinanden. De kunne ikke snuppe hinanden. Og hvis det her skulle være sket med, at dem, der var over ved det var Svornik-brigaden, der var over ved Tango 2, at de begynder at skyde på os, og det er Segovice-brigaden, der skyder på dem, der kommer for at undsætte dem nede i Kalesja. Hvis de 2 skulle have samarbejdet, så var der nogen, der skulle have tvunget dem til det. Og det var jo ikke sådan, at man havde divisioner på det her tidspunkt i de bosnisk-serbiske her. Der opererede de alle sammen direkte under Drinakorset, som fik deres ordre nede for Prale, altså den bosnisk-serbiske regeringsbygning, eller regeringsby. Så jeg er ret sikker på, at det her det var et koordineret angreb på os for at tage en kampvogn eller 2. Hvilket jo også er derfor, og den lavede jo også en overskrift i det der med at musen ud katten. Fordi det var det her det var en musefælde, og ideen var, at musen skulle være snappet og det var sådan en, det var bare en, der kom til mig sådan lige vupti, og det viser sig at være ret heldigt, ikke? Fordi det var faktisk en ting, hvor musen rent faktisk ud katten, den her musefælde. Så det var det, jeg tror skete. Og nu synes jeg, at vi skal overlade ordet til Claus. Ikke? Ja. Tak for det.